Den her bog handler om hormoner, men den er lige så spændende som en krimi. I Fit Talk har jeg forfatterne i studiet. Og Annette Paulin, hvad er det vigtige ved den her bog? Kvinder skal vide, at de har et valg. Jens Ole Paulin. Ja, det valg går ud på at bruge bioidentiske hormoner i stedet for kunstige hormoner. Så kvinde, se med næste udgave af Fit Talk. Det er muligt at se mere DK4 Fit hverdag fra 7 til 8 og 12 til 13. Tirsdag aften kl. 20 samt lørdag fra 8 til 11.